det ville betyde sindssygt meget for mig at finde kærlighed nede på den ø. Jeg håber på at møde mit eneste nu på øen. Uden tvivl. Altså, jeg har aldrig været på en blind date. Aldrig. Nej. Så tager jeg lige mit livs blind date på 10 dage. Yes! Vild med det. Kunne du til at vide, at du sådan har sindssygt flotte øjne? Nej. Der kommer til at være nogle berøringer, men... Og du siger så, at det ikke er noget, som du har gjort bevidst? Jeg har altså lige brug for at trække mig. Det der med, at man ikke bare lige kan smutte fra det, man er i, det er faktisk pissegodt på en måde.